Hej og velkommen. Mit navn er Palle Mrenke. Jeg repræsenterer Scandinavian Pure Water, som sælger vandrensere til private og til industribrug. Hvis jeg nu fortæller dig, at der er 487 trillioner milliarder 788 stjerner på himlen, så tror du garanteret på det. Men hvis jeg siger til dig, at den bænk der, den skal du lige passe på, den er nymalet, så skal du lige hen og mærke. Det samme er det sådan lidt med vand, dansk vand. Hvis jeg siger til dig, at det danske drikkevand, det er 100% rent, så tror du garanteret på det. Men hvis jeg så siger til dig, at ingeniørerne har fundet op til 300.000 forskellige giftstoffer i det danske drikkevand, så er du lige nødt til at google det. Grunden til, at man renser sit drikkevand, det er, vand det er en evig cyklus. Alt hvad der sker her i verden, det kommer tilbage og ned i grundvandet igen. Al forurening, det du drikker, det kører ud igennem væset, det kører ud i havet, det går op, det fordamper, det kommer ned, det går ned i grundvandet. Og ligger forskellige efter hvilken jordbund der findes, og så kommer op gradvis. Her i Danmark kan der være 100 år gammel vand, 40 år gammel vand, 50 år gammel vand. Det handler lidt om jordbunden. Men de ting, der var inde og forurenet i gamle dage, de ligger så der og venter på at komme op. Det der så lidt er i det, det er stigende. Man kan se stigende forurening alle steder. Du ser verdenshaven, det er fyldt med plastik. Du hører det danske grundvand, og det danske hanevand, det er det reneste i verden. Hvis du så googler det og ser en UNESCO vandrapport fra 2003, så vil du se, at vi er på en 29. plads, og vi stiller ikke særlig høje krav til det. Hvis man så kører det sådan helt konkret ned og siger, hvad bruger man renset vand til? Renset vand, det bruger det for at vedligeholde, opbygge og afgifte din krop med. Hvis du forestiller dig, at maden er sminket, luften er forurenet, og så du tager og åbner for din vandhane og kommer urenset vand ud, så er der pesticider i det vand. Der er kemikalierester, der er medicinrester, der er alverdens herlige ting. Hvis du derimod sætter sådan en lille vandrenser på her, så kan du tage 99,9% af alle de giftstoffer væk. Det her det er et filter, der er udviklet i sin tid til at bekæmpe radioaktivt affald i Tjernobyl. Ret effektivt. Den er meget nem at sætte på. Du bruger et andet næb ved at tage den her stus af, så skruer du den her på. Du lader den lige stå, du tænder på den, aktiverer den, lad den lige stå 1 minuts penge, så er den klar til brug. Det der så gør, det er, det her det er almindelige beskidte vand. Det renser du ikke, det spilder af god krudt og energi. Det varme vand, som du skyller i, det renser du heller ikke. Alt hvad du bruger til indvortes brug, aktiverer du koblingen, og så siger du et glas rent vand fra morgenstunden og et glas rent vand inden du skal sove, fordi det er lige før når du sover, der afgifter du allermest, så der har du allermest brug for det her vand. Jeg så siger tak, fordi du tog dig tid til at kigge den her lille video, og du kan altid se mere ind på vores hjemmeside www.scandinavianpurewater.